Hej alle sammen og velkommen til den video. I dagens video der skal vi køre reaktionspatrulje, aka Romeo. Vi er 3 mand i vognen. Vi kører lidt civil Romeo i dag, det vil sige at vi har sådan en her trøje på, hættetrøje. Så har vi nogle cowboy shorts, en hjelm og så en lidt vest. Jeg har ikke nogen ordentlig Romeo vest, det skal jeg lige have fundet her i løbet af i dag og i morgen. Så jeg kan lave nogle mega fede Romeo video til jer. Men ellers så kører vi den her Romeo fra Lyng, det er præcis den samme som, hvad det hedder, den de kørte i Lime-afsnittet. Den her er dog bare civil og lavet om til Romeo selvfølgelig, men det er en pakke man køber for Lyng. Jeg tror det var 150 kroner, så får man både Interstellaren og Romeo med. Vores vognnummer er Romeo 1008, som I så fint kan se oppe i hjørnet. Men lad os bare køre ud og lad os se hvad dagen kommer til at bringe os i dag. Ej, sådan tror jeg. Vi er jo også civil, så må det ikke der er nogen, der tror vi bare en normal, nogle normale personer, og så bare prager den over for rødt eller et eller andet. Tonight at the clock. Nå, nu er vi kommet ned mod midtbyen af. 3, 2, 1 nu. Nå, nu er vi kommet ned mod midtbyen af. Og så, lad os se om der ikke lige skulle være nogen op til aften. Jeg tager. Tre, 2, 1 nu. Tonight on the clock, DJ Dana. Og Petit det modtager, vi sætter kursen til betjent nede. Og Petit, ved vi hvorfor han er nede, kom. Romeo 1008 skift. Og Petit det modtager Romeo 1008. Nå, vi har nu fået et opkald, der hedder en betjent nede. Og der skulle være en kriminel handling bag det her, siger vores vagtcentral. Så det er bare lige om at komme hurtigt dernede. Han er lige her til højre. Ja, han ligger der. Allerede flere patruljer frem. PT, vi skal bruge lige med 10, du må gerne gå stærkt. Og ambulance. Så får vi lige stoppet trafikken. Og så, ej, vi løber lige med der, fordi at de, når de kommer til at fange den her gerningsmand, så er det nok bedst, de har Romeo med. Så ja, vi har allerede en, der bliver der, fordi Romeo, de har også lidt ekstra uddannelse i førstehjælp. Så hvis der er en, der bliver der, og vi løber med her, for at lede efter en gerningsmand. Vi er nu aktiveret herude, og vi er rundt det området efter mulig gerningsmand, hvor T5 er Romeo 1008. Petit, vores kollega hernede nu afgået ved døden. Vi skal få en patrulje til en ret pårørende, og så er gerningsmænd ingen sted at se. Romeo 1008. Og vores kollega er desværre afgået ved døden. Vi vil lige rekvirere noget retsmedicinsk, eller noget, en kunne se noget. Så kan vi se, at vi har en kollega derovre, der ikke kommer til med noget vidne.
Skal også være rekvireret, PTPT skal også være rekvireret et fireblad til vores patruljevogn hernede på, der rum i sin lorte. PTPT kan se frem. PTPT, vi er nu færdig fortsat rum i sin lorteskift. Så der går og skriger. Lad os tage det lidt mere mod Davis området. Lad os se om der skulle være noget dernede. Kan være, at vi også skal få visiteret nogen for se om de eventuelt har nogle narko på sig, fordi der foregår meget bandeaktivitet i det her område i de seneste par dage. Alt muligt fra skyderi, stofsalg til knivstik. Generelt slåskamp også. Det er også derfor, det er også lidt godt, at vi kommer civilt, så de ikke tror det er politiet, så de lige kan, så de ikke begynder at gemme deres ting og stikke af og sådan noget. For eksempel er der en gruppe lige her i lyskrydset til højre. På 3 personer, det kan være, at vi lige skal tale med dem. Nej, det behøver vi ikke. Vi tager den bare lige hurtigt igennem. Nå, så er vi kommet helt ind i området her. Kan være, vi skal tage den ind til højre. Kan man godt det? Jo, det kan man godt. Spændende trøje, han er på. Slap af. Ja, okay. Hvad laver ham der midt på vejen nu? Det er spændende bare at gå på vejen. Hallo? Hallo, Fister. Ja, okay. Hvad laver du? Så du går på vejen. Det rager ikke mig, okay. Det gør du så. Har du fået noget at drikke i dag? Du lugter lidt alkohol. Det har du ikke, okay. Bor du her i området? Ja, det gør du. Har du tidligere kendt det, eller er du efterlyst? Du kendte af politiet, okay. Sygesikring. Eller noget med det navn på. PTPT forspørgsel KR er Ernestor de Vera 2803 1976. Nå, nu
er klokken 20.04. Du er sigtet anholdt. Du er ikke pligt til at udtale dig. Du har en efterlysning på dig. Vi kan lige finde ud af, hvad det handler om lige om lidt. Og vi har nu en anholdt hernede. Han valgte at gå på vejen, og da vi så tog kontakt, så forespurgte vi ham lige KR til jer. Og så han er nu efterlyst, som vi lige har svaret så fint tilbage. Ved I, hvad han efterlyst på kom? Og det modtaget, vi kigger ind i vores skærm, om der skulle stå noget. Kigger vi lige over der. Der er han. Brandstiftelse, okay. Han er også tidligere sigtet for straffeloven og loven om øv. Så lad os fremvisitere, så kan der lige komme en patrulje til transport af den anholdte. Kan du stemme? Chief, kan vi få en transport til anholdte. Vi står nede ved Grove Street af. Grove Street Junction. Lille Romeo 10 og lørdagsskift. Så en del pengesedler, noget våben og noget, der godt kunne lide noget kokain. Og Chief, vi er nu færdig fortsat. Romeo 10 og lørdagsskift. Så tager de ham med til sagsbehandling. Jeg gætter på Davis Politigård. Jeg skal ikke lige... hvordan falder det med tanker her? 10 eller hvad? Okay, ja, okay, vi skal lige lege sammen med det her, okay? Okay, så E. Hvad er det her? E. Refuel. Ja, okay. Jeg overvejer, om man skulle købe Lynx T6 pakke. Det må jeg gerne lige skrive i kommentarerne, om jeg skulle gøre det, og vi skal lave nogle videoer med det. Der følger alle mulige forskellige godter med. Jeg kommer ikke til at købe den hele, for den koster 350 kroner den hele. Jeg kommer nok til at købe enten den markerede version, eller den civile version. Det koster, jeg tror det er 100 eller 150 i alt. Kan jeg vide, hvor mange penge de tjener, de der laver biler? Der var en med noget ulovligt neonlys. Jeg tror ikke lige, vi kan tage den sådan her over for rødt, sådan her lige her. Det kan vi godt. Så skal du ned og tale med ham. Pas du på, Marker, for helvede. Hallo, det er politiet der bagved dig, hallo. Betjent, jeg kan så diskutere, hvis skyld det var. Det var nok min, men det siger vi ikke til nogen. Betjent, vi har nu en eftersættelse, men han holder nu stille. Med sin lørdag. Hallo, fætter med pak. Hallo. Hallo. Du er nu? Betjent, vi har nu fået manden ud af bilen, og han ligger bare lige nede på jorden og slapper lidt af, siger han. Men vi har ham nu i jern om 2 sekunder. Med sin lørdag. Vi har en med jern. Rum i tilløt. Okay, Passat, du er da glad for at ridse biler. Første eftersættelse i dag. P10, vi skal få rekvireret en transport til anholdte. Rum i tilløt er blevet til en XP-bil. Romeo til en lorteskift. Ja, nu skal vi være seriøs med os. Tag sammen. Hvad lå ham der? P10 er modtaget. Vi sætter kursen og begynder rundt det området efter at finde ud af, hvor fanden den her slåskamp foregår henne. Romeo til en lorteskift. Der skulle være en slåskamp i det her område. Spørgsmålet var lige hurtigt hvor. Kunne det være herinde ved Vargos området? Hvad er det? Det er en kat, okay.
Petit, vi kan ikke rigtig se noget slagsmål, men der er nogle lidt mystiske fætre herude. Robotchillotte. Ja, nej. Nej. Petit, det sætter nu en til fods, Robotchillotte. Nej, makker. Hallo. Læg dig. Ned. Så læg ham i jern for helvede. Petit, en mand i vores varetægt. Og så skal jeg selvfølgelig gå ind ambulance. Der var en mand, der lige lå nede og lignede, han har fået nogle tæv. Ja, lidt tæv. Rumønsen låteskift. Du sætter dig bare der, og så siger du ikke et ord. Er du forstået? Sæt. Nej, du kommer bare lige hurtigt i håndjern for vores egen sikkerhed, ikke også? Og så får vi også det rigtig ren ambulance der. Vi skal også få rekvireret en transport til en anholdt hernede, rummet til lorteskift. Og bare lige en situationsmelding til jer. Vi har alt under kontrol hernede, og vi har nu 2 anholdte. Den ene kommer med ambulance, og den anden kommer med på PG. Rummet til lorteskift. Nå, vi er nu færdige. Fortsæt rummet til lorte. Og så skal vi lige tage en snak med dem bagved os. Bare lige lille hurtigt trafikstop her. Stikker de af, eller hvad? Gør de ikke, de holder egentlig så fint. Det er godt. Sådan der. Okay, der var ikke så meget på det. Jeg ser om det er ejeren, der fører bilen her. Det går lige skal få smidt nogle blink på. Ja, okay, jeg havde 2 marker før, den er så lige forsvundet. Ja, okay. Der ligger lige nogle tomme øldåser her. Hej, her er et kørekort. Mike, har I indtaget noget alkohol i dag? Du elsker alkohol, det er din yndlingsdrik. Okay, kan du ikke lige puste alkometer for mig engang? Pus, stop. Og der var ikke noget. Er det så dine passagerer der har fået indtaget noget? Det er det, okay. Hvor skal I så hen? I er bare ude og køre en tur. Ved du hvad, Mike? Det er bare i orden. Kan vi ikke også lige få noget på dine passagerer her? Noget med et navn på? Okay, Brad, vi slår lidt op i vores system, og så kommer vi til spille med det. Det var ham her. Hvad med mig, Anders? Okay. Passagererne er kendt for noget salg af kokain for nylig, så jeg tænker, det vi kommer til at gøre nu, er, at vi kommer til at anholde dem begge to for overtrædelse af loven om mission stoffer, og så hvis ikke vi finder noget, så kommer vi lige til at frafalde sigtelserne. Nå, kan jeg ikke lige få begge to til at stige ud af bilen en gang, fordi at nu er klokken 20:17, og I begge to er sigtet anholdt for loven om mission stoffer, og hvis ikke vi finder noget, så frafalder vi sigtelserne. Jeg er selvfølgelig ret til at klage os. Vi kommer til at rense af bilen, og så kommer vi også lige til at visitere jer to. Kør du lige sæt dig ned på knæ, så tager vi lige din ven først. Nå, Brad. Skal vi ikke lige se, hvad du har i lommerne?
Har du noget lovligt? Kan du allerede svare mig på det nu? Du har ikke noget, okay. Du behøver ikke at råbe, eller have sådan en attitude. Nå. Der var en pose med noget mistænkeligt pulver. Ser man det? Tænker vi, hvis vi finder med hen. Der lå mere. Nogle poser med ikke markerede piller. Okay. Ja. Det er når politinæsen slår ud. Nå, Mike, så kan du også bare rejse dig op. Kan du lige vise til ham? Ja, slap nu af, Brad. Der var en håndpistol. Ja. PT, vi skal nu få refereret noget transport til 2 anhold, der har nede i et fejludlæg spillebil. Hvor må sin lorte? Ser man det? Lige når politinæsten slår ud. PT, det er modtaget. Vi sætter kursen, og ved vi, hvor mange personer, der er involveret? Hvor mange parter, der er derude? Rum til lorteskift. Og vi har nu fået opkaldt omkring nogle personer, der kommer op og skændes i trafikken. Og det kan vi selvfølgelig ned og kigge på. Vi skal ikke lige tage ham der. Men ja, det kan vi selvfølgelig ned og kigge på, og så ser vi lige, hvad der sker. Om det er noget fysisk vold, eller om det er bare nogen, der kommer lidt op og skændes. Altså, når vi får sådan nogle meldinger, så kører vi altid ud, som om det værste er sket. Fordi altså, better safe than sorry. Nu skal jeg også vente på, det der tog er kørt forbi. Ja. Nå. Og nu begynder vi småt at nærme os 300 meter ud. Okay, det deroppe. PT, I kunne godt have været lidt mere klar om, hvor det var. Fordi at vi har nu noget råben og skrigen oppe fra, hvad er det, Maze Bank Arena parkeringsplads. Rummetilløtte. PT, vi eftersætter nu 3 personer. Den ene er løbet ind i en bus, og den anden, og de 2 andre er i gang med at stjæle nogle biler hernede. Rummetilløtte. Tager du ham her? Ej, ved du hvad, jeg tænker Romeo, vi tager bussen. PT, vi skal rekvirere nogle flere patruljer hernede. Vi kan også godt bruge en lime hernede, og eventuelle hundepatruljer. Yes. Du står bare stille. Du skal ikke nogen steder, nej. Du står bare stille. Stå stille. Petit, vi har nu buschaufføren i håndjern, og vi har stadig 2 andre, der løber rundt. Rummet til Lotte. Petit kan allerede få rekvireret en transport til den ene, så han ikke står alene herude. Så vi kan hjælpe med at sætte nogle af de andre rummet til Lotte. Der var noget pose med heroin. Ja, han er anholdt, bare rolig. Nå, lad os begynde at få eftersæt de andre. Okay, vi har også en anholdt dernede. Der kommer en lime. Hvordan er det bare heroppe så?
Yes, det er godt, vi har en hundepatrulje på, om det er perfekt. Og de løber dernede. Han er også jern nu. Det er perfekt. Godt arbejde. Petit, vi skal nu få rekvireret transport til endnu en anholdt hernede. Og rummet til låteskifte. Nå, vi er færdige fortsat. Petit, vi er nu færdige fortsat. Rummet til låteskifte. Nå, tak fordi I så med på den her video. Hvis I vil se mere, så like og subscribe og skriv gerne i kommentaren, hvad jeg skal lave om på til næste gang, eller hvad jeg skal køre næste gang. Men ja, tak fordi I så med, og vi ses i næste video.